Men hvad nu det? Hvad nu det? Hvad nu det? Hvad nu det? Se, der ligger jo en pige. Hun ser ikke glad ud. Se, nu kommer der lidt farve på. Det er lidt hyggeligt. Nu kommer hendes lille søster og hendes mor og hendes far. Men se, nu elsker det hende. Se, nu bliver hun glad. God bedring.